Det er en unik og varm følelse at vide, at nogen af de mest uafhængige væsenene i dyreriget faktisk kan knytte se til os mennesker på en dyb og ærlig måde. Katter har en mystisk natur, som ofte får os til at lure på, hvad de egentlig tænker eller føler. Men hvis du lærer at læse de subtile tegnene, vil du opdage, at katten din har mange måder at vise sin kærlighed på. Fra den måde, den ser på dig med sine blanke øjne til de små gæstene, den gør, når den er nær dig, så er hvert øjeblik et udtryk for tillid og binding. Når katten din kommer til dig og gnider hovedet sit mod dig, er det mere end bare en sød gæst. Dette er en måde, den markerer dig som en del af dens familie på. Ved at gnide se mod dig, overfører den sin egen lugt til dig. Noget, som hjælper den at føle sig tryggere ved siden af dig. Denne handling er også en form for kommunikation, som fortæller dig, at den ser på dig som en del af dens flok. En anden ting, du kanskje har lagt mærke til, er, at katten din ofte vælger at sige det nær dig, selvom den har massevis af andre steder at være. Dette er ikke tilfældigt. Når den sætter se ind til dig eller liker se på fanget dit, ønsker den at være nær dig, både fysisk og følelsesmæssigt. Katter er kendte for at være dybt følsomme for stemningen til mennesker rundt dem. Hvis du nogen gang har været sint eller trist, og katten din har kommet til dig for at give dig opmærksomhed, er det fordi den føler, at du trænger trøst. Denne evnen til at opfatte dine følelser og reagere på dem viser, hvor stærkt bandet mellem der to er. Og lad os ikke glemme de små purringerne, som den giver fra se, når den er fornøjet. Disse lydene er ikke bare en indikation på, at den er afslappet. De er også en måde, den udtrykker sin kærlighed og taknemmelighed over for dig på. Purring er en af de reneste former for glæde og tillid, og når du hører det, ved du, at du har gjort noget rigtigt. En anden fascinerende ting at lægge mærke til er, hvordan katten din bruger sine øjne til at kommunicere med dig. Har du nogen gang set, at den blinker langsomt mod dig? Dette kaldes ofte kattens kys, og er et tegn på, at den føler sig tryg og elsker dig. At blive mødt med disse langsomme blunkene er en gave, og du kan faktisk svare på dem ved at gøre det samme. Dette skaber en stille dialog mellem jer to, en samtale uden ord, som styrker deres bånd. Katten din har også en tendens til at følge dig rundt i huset, næsten som en skygge. Selvom dette kan virke som en lille ting, er det faktisk et tegn på, at den ønsker at være med dig, uanset hvad du gør. Om du er optaget med madlavning, arbejde eller bare slapper af på sofaen, ønsker den at være der for at dele øjeblikket med dig. Denne konstante nærværelsen er en af de klareste indikationerne på, at den sætter pris på dig og føler sig tryg i din nærvær. Men det stopper ikke her. Det findes endda flere fascinerende måder, katten din viser sin kærlighed på, og vi har bare skrabet toppen af isfjeldet. Fortsæt at se efter disse små, men betydningsfulde signalerne, for hver eneste gæst er en del af et større billede af tillid og kærlighed. Så næste gang du ser katten din gøre noget, som virker specielt sødt eller uvant, tag et øjeblik til at reflektere over, hvad det egentlig betyder. Du vil kanskje blive overrasket over, hvor mye den faktisk prater til dig uden at sige et ord. Fortsæt at udforske denne magiske verden af fællesskab med katten din, for det er fuld af øjeblik, som beriger både livet dit og dens. Og husk, at dette båndet bare bliver stærkere med tiden. Vi vil snart fortsætte med flere fascinerende detaljer om, hvordan katten din udtrykker sin kærlighed på måder, du kanskje ikke har tænkt på før. Katten din har også en unik måde at kommunicere på gennem kropssprog, og dette er noget, som fortæller dig mye om dens følelser. Når den vipper halen op og ned, eller holder den ret op i luften, mens den går mod dig, er det et tegn på, at den er glad og spændt på at se dig. Halen er en af de vigtigste dele af kroppen hendes, når det kommer til at udtrykke følelser, og når den bærer se-slik op, viser den sin glæde og tillid til dig. Dette er ikke bare en tilfældig bevægelse. Det er en klar indikation på, at den ser dig som en vigtig del af livet sit. En anden ting, du kanskje har lagt mærke til, er, at katten din nogle gange knejper dig med potene sine. Dette kaldes ofte knejping, og det er en gest, som går tilbage til dens barndom. Da den var liten, brugte den denne teknikken for at få mælk fra moren sin. Når den gør det nu som voksen, er det et tegn på, at den føler sig tryg og komfortabel i din nærvær. Det er en form for kost, som viser, at den associerer dig med tryghed og omsorg. Selvom det kan være lidt prikkende, er det faktisk et af de sødeste tegnene på, at den elsker dig. Når katten din lager små lyder eller snakker til dig,
er det også en måde, den prøver at kommunicere på. Katter har et stort repertoire af lyder, og hver lyd har sin egen betydning. Nogle gange vil den give fra se små mumlende lyder, når den ser på dig, næsten som om den prater med dig. Dette er en måde, den inkluderer dig i sine tanker og følelser på, og det er et tegn på, at den ønsker at have en dialog med dig. Lytte til disse lydene og svare på dem, selv om det bare er med et enkelt ord eller en smæk, kan styrke båndet mellem dere endnu mere. Lad os også snakke om, når katten din bringer dig gaver. For mange mennesker kan det virke underligt eller til og med ubehageligt, når katten pludselig lægger en leketøjmus, eller i værste fald et lille bytte fra ude i naturen ved fødderne dine. Men dette er faktisk et af de mest hjerteskabte udtrykkene for kærlighed fra en kat. Ved at gøre dette forsøger den at dele noget værdifuldt med dig, akkurat som den ville gjort med en anden kat i sin flok. Dette er hendes måde at sige tak og vise, at hun sætter pris på dig på. Så næste gang dette sker, tag dig tid til at takke hende, selvom gaven ikke er akkurat det, du ønskede dig. Et andet fascinerende aspekt ved katter er deres evne til at opfange stemninger og energier. Hvis du nogen gang har været syg eller sliden, og katten din har valgt at blive nær dig hele dagen, er det fordi den føler, at du trænger ekstra støtte. Denne intuitive forståelse af dine behov viser, hvor dybt den bryr sig om dig. Katter har en naturlig evne til at opdage, når noget er fejl, og når den vælger at være ved siden af dig i slike øjeblik, er det et klart tegn på, at den elsker dig og ønsker at hjælpe dig til at føle dig bedre. Det findes også mindre kendte, men vigtige måder, katten din viser kærlighed på. For eksempel, når den vælger at sove i nærheden af dig, enten det er på seng af dig eller bare på gulvet ved siden af dig, viser det, at den føler sig tryg og beskyttet sammen med dig. Katter er kendt for at være følsomme over for trusler i miljøet sit, og når den vælger at sove i åbenhed og nær dig, er det et tegn på, at den ved, at du vil holde den tryg. Dette er en af de reneste formerne for tillid, og det er en gave, som fortæller dig, hvor vigtig du er for hende. Men lad os ikke glemme, at katten din også har en humoristisk side. Nogle gange vil den gøre ting, som får dig til at le, enten det er ved at løbe rundt huset uden nogen tydelig grund, eller ved at hoppe efter usynlige ting i luften. Disse øjeblikkene er ikke bare morsomme at observere, de er også en del af dens personlighed og måde at bringe glæde ind i livet dit på. Når du lærer af disse rare adfærdsformene, skaber du også positive øjeblik, som styrker deres bånd. Alt dette viser, hvor komplekse og fascinerende katter er, og hvordan de har en unik måde at udtrykke kærlighed på. Hvert øjeblik med katten din er en mulighed til at lære noget nyt om hende og opdage nye sider ved hendes karakter. Og selvom katter kan virke uafhængige, er de egentlig dybt knyttet til de menneskene, de elsker. De viser det bare på sin egen specielle måde, og når du lærer at forstå disse signalerne, vil du opdage et helt nyt niveau af fællesskab med din fireskjørnede ven. Hvis du likte dette indholdet og ønsker at lære mere om den magiske verden af katter, så husk at abonnere på kanalen og give videoen en like. Vi deler stadig nye historier og tips, som vil berige både livet dit og kattens. Vi ser frem til at have dig med os på flere eventyr i denne fantastiske verden af feliner.